Alt sammen velkommen til, og velkommen til en video, der skal handle om Homey i dag. Homey er en fantastisk smart home hop med en masse fede apps til. Og uden de apps vil den her boks altså bare være et stykke dyrt elektronik med en masse avancerede antenner i. Jeg tænkte, at vi i dag skulle kigge lidt på et program, der findes til Homey. Der findes rigtig mange. Måske det her skulle gå hen og blive en hel serie, hvordan man bruger de her forskellige små fede programmer, der er inde i Homey App Store. I dag skal vi kigge på noget, som kan bruges til at datalogge en masse smarte ting. Det kræver, at du har en Google-konto, men det tror jeg efterhånden, at de fleste af har. Du skal hente Google Sheets, og så skal du sætte Google Sheets op i din app, altså med din Google-konto, og så er du sådan set good to go, når du har linket de to sammen. Så vil jeg foreslå dig, at du går over i Sheets og laver et nyt ark, som kun drejer sig om Homey. For eksempel det her Sheets, som jeg har lavet her. Jeg har lavet et Homey Sheet. Har du ikke et, jamen så klikker du bare på plus, og så kan du op i venstre hjørne her, kalde det her Homey 2, eller hvad du nu vil kalde det her Sheet, som vi så skal appende. Vi skal lægge data ind i det her Sheet. Men lad os lige gå et skridt tilbage. Så tager vi lige mit home for det er det, som jeg har taget udgangspunkt i dag. Og allerede her kan I se, at jeg har logget nogle data med, hvornår mit køleskab er blevet åbnet. Det er faktisk lidt sjovt at sidde og se de her data, hvornår ens køleskab er blevet åbnet. Det kan give en indikation af, hvorfor du måske stiger i din vægt. Ja, der er nærmest ingen begrænsninger hvad du kan logge af data på det her. Men hvorfor skulle du det, nu når du allerede har en insight i Homey? Jamen det er også fint, at og du har også push notification, og du har også timeline, hvor du kan få dine beskeder op. Måske kunne det være rart at vide, hvornår der var bevægelse på badeværelset. Måske var det rart at vide, hvornår en dør blev åbnet, eller måske var det rart at vide, hvornår luftfugtigheden i soveværelset ændrer sig, og det kan man altså med Google Sheets. Og hvis vi lige kigger på mit regneark her, mit datalogning, så prøv at kigge ned i bunden her. Der har jeg altså lavet nogle faneblade, fordi man kan selvfølgelig lave faneblade ud fra hvilken datalogning man ønsker. Jeg har lavet et køleskab jeg har lavet et batterifaneblad, et vatfaneblad, en bevægelsesfaneblad og en fugt i soveværelset. Og jeg står allerede på køleskabet her, og der kan I se allerede i dag her, 24. februar, har jeg altså 1.15, er køleskabet blevet åbent. Det var nok, da jeg lige gik ud og lavede kaffe her før og skulle bruge noget mælk. Og så er der ellers bare datalogning herinde. Den skarpe serie vil se, at der står lige et andet værdi herop, der står sand i stedet for. Det kommer vi tilbage til. Men jeg har altså lavet nogle faneblade hernede. Batteri, den er tom. Vat har jeg også nogle data i her. Bevægelse har jeg også nogle data i her. Og fugt i soveværelset har jeg også nogle data i. Lad os prøve at lige gå over i Homey og se, hvordan man gør det her rent faktisk, hvordan man sætter det op. Som I kan se på det her avancerede flow, har jeg lavet nogle eksempler i anledning af dagens video. Jeg har en køleskabsdør, et batteriniveau, termostater, elforbrug, file og så Jeg har noget bevægelse, og så har jeg noget soveværelsefugt. Og hvordan gør man så det her? Jo, vi lavede jo altså det her Home Sheet over i Google Sheet har vi lavet det her XL ark hvis vi skal kalde det sådan. Og hvis vi lige kigger på det første flow her, kontaktalarm blev aktiveret. Jeg har en kontaktalarm, magnetkontakt fra Acara, ude på mit køleskab. Og så har jeg lavet et flow, der hedder append køleskab åbnet. Køleskab åbnet er bare en tekst, fordi til dokumentet Home Sheets, som vi oprettede over i Google Sheets, og så vil jeg gerne have køleskab med timestamp. Jeg vil altså gerne have tidskoden, hvornår det her køleskab er åbnet. Og det samme har jeg lavet med de her termostater, som jeg har på mine radiatorer. Her er det bare batteriniveauet, jeg gerne vil vide. Når det ændrer sig, så vil jeg gerne have logget de her data. I elforbrug filer Zoe, når effekten i hele huset bliver større end 600 watt, fordi jeg har sådan en friend electricity meter. Når effekten er større end 600, så vil jeg gerne vide, at vi er op over de 600. Og så har jeg en bevægelseszone ude på badeværelset, og jeg har en fugtzone, hvor jeg også gerne vil have de her data. Jeg har startet mit DJI Action-kamera, så lad os prøve en gang at se de her data ske live. Vi har køleskabsdøren her, så lad os prøve en gang at gå ud og åbne køleskabsdøren og se, hvad der sker. Så nu kommer I altså lige med ud i køkkenet, og så prøver vi at se om de her data de sker live. Her er køleskabet, og vi prøver lige at åbne døren. Upti, så burde der faktisk komme nogle data ind i vores home sheet. Lad os prøve en gang at se, om det skete. Og 2.34, det skete helt fint. Lad os prøve en gang at tage bevægelse ude på mit badeværelse. Og så tager vi lige og bakker ud på badeværelset. Og så ser min en noget bevægelse, og så burde der faktisk komme nogle data ind i vores home sheet ark. Og 2.35.19, der var bevægelse i badeværelset. Perfekt. Men lad os lave et øh, nyt flow sammen. Jeg har sådan en Xiaomi-knap her, jeg bruger til noget recording. Når jeg trykker tre gange på den her, så fortæller jeg resten af huset, at jeg sidder her og recorder. Jeg kunne godt tænke mig at logge, hvor mange gange, at jeg trykker på sådan en knap her i løbet af en uge eller en måned. Altså hvor tit jeg recorder. Så lad os prøve at lave et flow her. Når, så tager vi Acara og siger Wireless Mini Switch as scene has been activated. Ja, tak. Og den scene, det er pressed three times. Ja, hvad skal der så ske? Så tager vi og finder Google Sheet her. Repairguide.dk-kontoen. Append to document eller append to document med timestamp. Den vil jeg gerne have. Så vi skal lige sætte den ind her. Append value. Så siger vi recording started to document Rup. den lister altså alle dine sheets ark ind på din konto så vi tager home sheets og øh, hvad for et faneblad hvad for et faneblad i sheetet vil du gerne have her står alle dine faneblade og der er ikke noget faneblad nå det var ikke så godt vi må tilbage til google sheets og så må vi gå herned og sige nyt faneblad. Og der ark nummer 6. Omdøb til recording. Whoopie. Så går vi tilbage til Homey Pro og siger hvilket ark. Og der har vi altså vores recording stående her. Bum, med timestamp. Ja tak. Root. Connected og save. Og hvis vi så går tilbage til vores recording her, så står der ingenting. Jeg tager lige og udvider de her og tager en lidt større font, så I kan se noget på skærmen. Sådan der. Så nu har jeg lavet noget datalogning. Når jeg starter recording, så vil jeg gerne have logget det i mit recording faneblad. Så lad os prøve det. 1, 2, 3. Recording startet, og den bliver appendet nu starter min Sonos også og fortæller hele huset at jeg recorder, men vi fik appentet den her recording med timestamps ind i mit Homey sheet ark. Så på den her måde kan du altså logge alle mulige ting ind i Homey. Og så er der lige et par tips og tricks jeg lige vil vise jer i forhold til at logge data. Hvis vi lige kigger på min køleskab her, som er åbnet, hvis vi ruller lidt op, så står der her sand i stedet for i det her felt. Og det er, hvis vi går tilbage til mit flow, så har jeg valgt det her kort i stedet for, at jeg vil appende et tag, altså om kontaktalarmen er true eller false, open eller closed, så man kan altså også bruge tags i at logge data. Og tip nummer to, det er, at man kan altså godt skille dataerne ad her. Hvis vi kigger på mit vatforbrug og ruller lidt op i arket her, så kan I se herop, at lige pludselig er de 661 watt, de er skiftet til en ny celle ind i Google Sheet-arket. Og hvis man går tilbage hertil, og hvor vi har vores kort, man kan skille dataerne, man kan lave en ny celle ind i datalogningen, og det gør man simpelthen ved efter teksten, så laver man et semikolon og et semikolon. For hver gang du laver et semikolon, så får du en ny celle ind i Google Sheet-arket. Ja, rigtig godt program, det her Google Sheets. Der er næsten ingen begrænsninger i, hvad du kan logge af data. Det kan være rart nogle gange at vide, hvornår slikskuffen er blevet åbnet, eller hvor mange gange din kondenstørtumbler er fyldt med vand, hvornår din vaskemaskine er startet. Man kan sikkert også lave avanceret flow, hvor man tager forskellen mellem de her to tider, altså hvor længe har en dør stået åbent, starttid, sluttid, regne det ud, og så få den her værdi, hvor længe døren har stået åbnet, eller hvad man nu måtte skulle lokke. Der er masser af muligheder. Ja, det var dagens video. Kan I have det fantastisk? Vi ses snart igen. Hygge. Hej hej.